Der er 3 måneder til, at jeg skal løbe mit første officielle løb, nemlig Nordic Race. Den her YouTube-video kommer til at handle om løbetræning og en masse snak om, hvorfor jeg har tilmeldt mig Nordic Race. I dag er første dag efter, at jeg har tilmeldt mig Nordic Race. Det vil sige, det er første dag, hvor at mit fokus rent træningsmæssigt ændrer sig fuldstændig. Indtil nu, der har jeg prøvet at ramme en 3-4 træninger i løbet af ugen med fokus på bodybuilding, fokus på at få større muskler og ikke nødvendigvis fokus på styrken. Samtidig så har jeg ikke haft et mål, jeg har ikke haft noget, jeg ligesom kæmper mig op til. Nu har jeg en dato, 7. september, der skal jeg stå klar. Jeg aner ikke, hvad jeg har meldt mig til. Jeg har ikke prøvet det før. Jeg ved ikke, hvad jeg går ind til. Jeg ved bare, at det bliver pisse hårdt. Jeg ved bare, at jeg skal være fuldt fokuseret. Nu skal det ændres. Nu skal jeg have fokus på min kondition. Jeg skal have fokus på nogle af de her øvelser, de her bevægelser, som man skal bruge under et OCR-løb, som er et forhindringsløb. Det er 5 km med 25-30 forskellige forhindringer. Der er ingen tvivl om, at noget af det, jeg synes, der kommer til at blive det hårdest, det er de her forhindringer, hvor jeg skal bruge min egen kropsvægt. Så jeg skal ned i vægt, jeg skal blive lidt stærkere. Så tror jeg sagtens, jeg kan gennemføre det. Der er kun 3 måneder til, at Nordic Race det løber af staven den 7. september. Men her lidt senere, når jeg lige er kommet hjem, så skal de have nogle morgen med. Så tænker jeg, at vi hopper i løbetøjet, tager løbesko på, og så løber vi en lille tur. Så er vi hjemme. Efter en kold gåtur, en lille hyggetur. Og hvis man kigger på mit ur, så lad os se, hvor mange skridt jeg har gået. 4.354. High Protein Blueberry Milk Product. Og en High Protein Strawberry Milk Product. Jeg fik en gang, hvor der var sygt mange klumper i. Det samme gør sig gældende med den her. Og jeg er bestemt ikke fan af klumper i yoghurt. Jeg synes, det er rimelig varmt, at der ligger frugtklumper i sådan en her yoghurt. Det næste, der skal ske, det er, at jeg skal skifte mit tøj, og så skal vi ud og løbe en lille tur. Jeg er lige i gang med at gøre mig klar til første løbetræning. Efter jeg tilmeldte mig Nordic Race, jeg har jo ikke været ude at løbetræne i, jeg ved ikke hvor lang tid. Det er mange måneder siden, jeg sidst har været ude at løbetræne, så lad os se, hvordan det går. Der er jo heldigvis stadig 3 måneder til, og må ikke, at jeg nok skal få en form, der gør, at jeg kommer igennem Nordic Race. Jeg har jo spillet fodbold i rigtig mange år. Det er godt nok nogle år tilbage, at jeg spillede fodbold sådan for 11 år. Men på grund af mit astma, som jeg aldrig rigtig har taget medicin imod, så har jeg aldrig nogensinde sådan rigtig haft en særlig god kondition. Jeg har meget sjældent kunnet gennemføre en hel fodboldkamp uden en pause. Det var sådan, at jeg ofte fakede en skade for at komme ud og holde en pause. Fordi jeg synes, det var rimelig flovt, at jeg ikke havde formen til, eller konditionen til, at kunne gennemføre 90 minutter på en fodboldbane. Så det var tit, at hvis jeg lige blev trådt over tæerne, eller lige faldt ned, jamen så havde jeg slået det ene eller det andet. Nu er jeg klar til at komme ud og løbe. Som sagt, lige løb, og så lige lidt gåtur. Lige lidt løbetur, og lige lidt gåtur. Og for stille og roligt få bygget på konditionen, som lige pt. Ikke rigtigt er eksisterende. Jeg har førhen, tror en enkelt gang måske, kunne løbe 10 km uden pause. En gang, bare for lige at sige lidt om, hvor god en form jeg har, eller har haft. For den sags skyld. Men der træner jeg også decideret op til det, og der fungerer det rigtig fint at køre noget interval. Løbe nogle minutter, gå en minuts tid, løbe, gå. Så synes jeg faktisk, det gik relativt stærkt, men det er tid til, at vi skal løbe igen. Man undrer sig måske, jamen hvorfor tilmelder man sig et løb, man overhovedet ikke er klar til? Det kan jeg sige alene af den grund af, at når man har sat sig et mål for noget, så er man bare så meget mere motiveret. Så jeg er i hvert fald meget mere motiveret til at gennemføre det, end hvis det bliver sådan noget, ja, men jo, måske, og lad os se på det, når vi nærmer os. Fordi sådan mig er lidt, ja, lad os komme tættere på, og så lad os se, om jeg er i form til det. Og så ved jeg bare, så går der 2 måneder, der går 3 måneder, 2 uger op til selve løbet. Så er jeg sådan lidt, jeg vil jo egentlig gerne have deltaget, men fordi jeg så 3 måneder her, har jeg slet ikke trænet op til det. Fordi at jeg hele tiden har haft den der tvivl om, skal jeg deltage eller ej, så jeg har ikke trænet op til det. Lige så snart jeg tilmeldte mig i går, så var mit mindset bare, nu skal jeg i gang. Jeg skal ikke vente, jeg skal bare i gang. Jeg skal ud og løbe, jeg skal styrketræne, hvilket jeg gør i forvejen. Men jeg skal have prioriteret at få alle mine træningspas gennemført.
I stedet for at bare sådan den ene dag eller den anden, ej, det er sgu meget hyggeligt lige at ligge lidt på sofaen. Ej, jeg tager sgu lige et afsnit mere, eller jeg tager lige et spil Counter-Strike mere. Nu er vi sådan tvunget til at få det her prioriteret og få det gennemført. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Jeg er fuldstændig sådan lige nu lidt ligeglad med, hvor lang tid og hvordan det ledes. Jeg skal bare igennem det, og så sige, at jeg har gennemført det. Jeg har sat mig et mål, jeg har gennemført det. Det er super givende, rent mentalt, at man sætter sig nogle mål, og man gennemfører dem. Så er det sgu lige meget, hvad det er. Det var hårdt, men det var nødvendigt. Det vigtigste er bare at blive ved, selvom det er hårdt. Der er sindssygt meget modstand op i ens hoved, der bare bliver ved med at sige, du skal stoppe nu. Men du kan godt, Chris. Du kan godt, Chris. Du bliver nødt til at fortsætte, du bliver nødt til at give den gas, for du kan godt. Og jeg ved, jeg kan, og jeg skal nok gennemføre. Det her, det var første video i min kamp mod Nordic Race. I næste video, der er fokus forhindringsbanen, hvor at jeg skal ud på en eller anden forhindringsbane ude i naturen, og så ligesom gennemføre det og gå igennem nogle af de forhindringer, der er derude. Tusind tak, fordi du gad at kigge med på den her video. Hvis du har set med indtil nu, så smid gerne lige en kommentar, hvor du skriver, Chris, du kan godt. Husk at abonnere, like den her video, og så ses vi igen til næste video. Vi ses.